Genski, jeg har sådan lidt boostet mit armor, så jeg har virkelig meget resistance. Jeg vil virkelig ikke være den første, der dør. Jeg tror, Jonas er lidt sur over, at vi fik legendaries. Oh my god, nok med Jonas. Han kan bare gå hjem igen. Han kyser, han guler, I missede en kyser. Han får grøn hele tiden, han skal nødig klage. Ja, og han hedder Greeny, det er sådan lidt sådan... Lul. I må ikke gå den vej, lad være, I må ikke. Hvad skal I, man? I må ikke gå den vej. Ja, det er helt. I gik ikke ind i hullet hernede. Nej, jeg tror også, jeg tror også, det er nede i hullet, just saying. Jamen så, ja, det er det hernede, kom. Kom til dig. Hvis vi skal speedrun det shit, altså. Kom ned i mit hullet. Kom nu her. Jamen. Hvor? Vi er nødt til at løbe det stærk, for at vi ikke opbruger alt pladsen. Og nu kan vi løbe det. But Mathias, please, there is no stuff over here to kill. No. But... Wow, okay, jeg kom rigtig langt der. Jeg kom så langt, at man ikke kunne nå at følge med. Oh my god, det skulle jeg lige se. Guda! Jeg vil ikke være den første til at dø, please. Guda, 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 guda. Ej, dør! Wow. Ej, Lukas, du dør! Nej, jeg dør ikke. Så skal der please gå nu af jer. Åh, gud, er jeg klar til crack? Crack? Nej, jeg dør. Fuck, jeg vil... Fuck. Oh my god, du er tæt på at dø! Jeg er død. Døde du? Ja. Yes! Fuck, du var også op mod en fucking... Hvad hedder det? Minibus selv. Det gjorde, han døde af en minibus, så ja, han stankede altså sådan. Men jeg kunne også se på dig, Mikkel, din liv gør det altså også helt ned bare på de der elites der. Ej. Men? Det var ikke mig, der døde fast. Oh my fucking god, du dør ikke engang så igen. Lad nu være med at være sådan, jeg fucking hader de der. Gå nu væk med jer. Og jeg er glad for det sustain, jeg fik på. Men det er sidst all elements. Nu må du ikke være ked af det, Lukas, bare fordi du er så dårlig. Suk det. Ej, hold op, det var for sjov, come on. Suk it. Jeg ved sgu da godt, du er sådan 7 millioner gange bedre end mig. I cry. Så du giver en endda kompliment, og nu skal du kraft. Jamen, I cry a bit, Tim. Hold op, jeg TP'er til dig, hvad er der? Bare til at se, hvis du vil. Så vil jeg nakke nogen. Var der sådan en boss et eller andet sted? Ja, den død. Jeg kunne lidt. Du er stadigvæk rød. I killed it with my own hands. Det er de der små med en lang. Prøv at se, jeg fandt den. Ja, godt fundet. Så, nu skal vi nakke den. Oh my god, det er crabby, Tim. Nu skal vi nakke det fede svin. Gør han ondt, eller gør han ikke ondt? Jeg skulle have lavet mig at gå derop. Så havde jeg ikke været død. Main DPS horse, oh. Nah. Jeg stunner ham bare sådan lidt for evigt. Oh know. God. Oh. Så bosser der under din kamera. Ja. Yeah. Jesus Christ. Like, holy shit. Det er når vi alle sammen spammer det der fucking... Hvad det der holy light der. Nej, det er holy light. Det er bare Heaven's Fury. Heaven's Fury. Heaven's Fury. Done for the rest of your life, man. Smack! Ja, fuck. Egg. Hey, det er jo bare en masse salvage, haha! Haha. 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 Oh, yeah. I showed it there. Hold da op, du skal ikke prøve det på YouTube. Du må ikke prøve det på YouTube. Mathias! Mikkel, ja. Mikkel? Hvad? Har du nogle af de rigtig gode røde? Yes, nej. Har du ikke dem? Jeg vil ønske, jeg havde. Ja, så går jeg lige op og ser, om jeg har en eller anden.
Lad mig se, om jeg... Nu må jeg lige tjekke efter. Det er nye røde? Ja. Lad mig se, om jeg har... Jo, hvor du har den? De er jo account-bound. Er det? Wow. Ja. Prøv at se. Gøy! You must cry now in peace. Please cry. Can we like talk to this faggot? Jeg går bare videre, mand, fordi I er dårlige. Det er dig, der er dårlig. Hold din mund. Ti din mund. Hold ti din mund, kvinde. Nu har de lige dræbt din der dame der. Nu skal vi kill the terror spawn. Why you kill them? XP! Lil. Okay, slap lidt. Jeg var inde i væggen, så jeg begyndte bare at stoppe. Vi ses om et år, Mathias. Lel. Start ham. Vi finder en hver, gutter. Nej, det er ikke endnu. Vi skal lige over broen. Jeg er lige glad. I don't care. Løb med dit lille svær, Mikkel. Run. Det er kommet der bare videre. Vi er i skoven her, man. Og prøv at se, der er der nogle lige... Prøv ikke snakke. Jeg er lige glad. Jeg går bare forbi. Speedrun. Du kan sådan give det ikke. Nå, okay. Fint, whatever, så nakker vi den, I don't care. Oh, det var sgu da egentlig godt, vi nakkede den. Hvad så? Det er en skid. Fokser op med plads til en socket. Det er fordi, der er flere hernede, guys. Hvor var du bedre, når jeg var ankommet? Nej. Oh shit, der er frøs, man. Ja, yeah, level 33, jeg aner ikke. Fuck sake. Yeah. Han har ikke været fået de sidste to level. Ham er død. En død. Fik han en missil i røven, så døde han ikke af det. Ja, hun er. Men var. Han men var. En missile nogen. With missile in his anus. Du kan sige noget med DPS'en også. Har han det på lidt sjovt? Man skulle sige dig. Med DPS. Han har sikkert, sikkert lavet nogle, eller gemt nogle items. Så jeg kunne sige dig? Ja, prøv lige at tjekke hans crusader, se hans damage. Yes. Jeg skader 1700. Jeg har 599,2 i damage. Jeg skader 1400. Men jeg har også gået mere som tanker. Du skal se hans. Ja. Jeg har gået mere tanker. Please believe me when I say I've gået more tank. No. Ja, men Mikkel, du skal lige se hans. Det er det, jeg spurgte om. Ej, jeg går op og nakker en fucking katapult. Jeg kan ikke lide jer. Ej, det er en joke, du er elsker. Det ved jeg også godt. Det er ikke i øjnene. Det er slut med. Hey! Hold jeres op! Hold, jeg skal nok holde min op. Hvor er min DVD henne, Lucas? In your ass! Oh yeah! Good! In my secret lair. Stop saying Asians. Oh my god, så var det 3. Nej, 2 level! Kom nu din dumme boss! Ja, jeg fik en blå! Gør jeg også. Så main the item drop. Ja, yeah, okay, nu vil jeg så spille. Åh, så fik jeg en legendary der, man. Jeg fik en legendary plane. Jeg fik en legendary polearm. In the ace. Jeg gider sgu da ikke en legendary plane. Gå hjem, altså. Like, oh my goodness. Var der nogen, der fik legendary så? Yeah. Ad. Med klam. Altså, på en eller anden måde, så vil jeg have taget den på, bare på grund af dens eller bonus XP. Ad. Ad. Frenzied, gutter. Total worth. Worth it. Okay, jeg går og nakker de to sidste, for jeg er den fæste. Så. In your boot. Skal vi ikke snakke om et eller andet? Hvad skal vi snakke om, Mikkel? Hvad har I oplevet i dag? Ikke en skid.
Jeg sad og hørte musik hele dagen på arbejdet, lol. Har du ikke været i skole? Nej, jeg er jo ikke gået ud af skole. Wow. Fordi okay. jeg kunne ikke lide at være der, så jeg skulle finde en ny skole til eftersommer. Wow, så skal jeg sgu da også til at flytte, for jeg hader at være på den her vang. På den måde sted. Oh my god. Don't cry like a real man. Like. Jeg tror, det her det bliver min første død, før jeg går imod den her boss. Nej, jeg er sammen med dig, Mikkel. Nej, gå hjem! Det er min boss, det er min XP! Jeg vil gerne dø, Lukas. Oh. Jeg vil hellere dø, når du får XP, jo. Jeg vil også gerne være med. Ja. Nej, Mathias, du må ikke få legendary, nej! Jeg får aldrig lidt det. Vi kan ikke skyde der, man. Hvad sker der for det, man? Fint, man. Med jeg nakker den der tribut-chip. Vi skal da nakke den her ting længere. Nu kan jeg godt lide kage. Hallo, hvad finder I dernede? Fandt I en boss eller sådan noget? Nej. Jeg kan ikke bruge min hest! Horsi! Jeg tror den sidste, den er sådan... Den er sådan omkring herhen. Den er hernede mig. Er nede ved dig? Ja, jeg har smart. Godt, det er en lille dreng. Død, men... Jeg fik en pilar, men den er ikke bedre min legendary, fordi legendary er så god. Hvis jeg det bedst, lol, jeg fik en hvide, den er meget bedre end det, der er jo okay, lol, jeg spammer mig den her bo så hurtigt jeg kan, quick. Der er faktisk en guld hop, hvis den kommer jeg hjælpe dig med. Nej, gå. Hold din op. Hold din op. Ja, jeg er god dansker. Asian, man. Asians. Asian. Please. Jeg kan ikke lide, at jeg ikke har hørt det endnu. Ah, sige far. Det er når der kommer mere maner tilbage. Nå, det er ikke maner, Mathias, når du er sådan en ting crusader. Hvad? Den hedder ikke mana, når du crusader. Gutter, hvor søren er det, når du er bossen? Oh my god, det er den. Bang. Det er ikke en skid. Jeg kan ikke. Oh my god, den er hjælp, fordi gutter. Oh my god. Jeg zoom ind. Altså, den har jeg haft lang tid nu, Mikkel. Oh my god, den ser pist ud. Pust. Men den er nok ikke sjældent. Du kan se hele sættet med det der hoved der. Hold op. Hold. Hold din op. Find the demon gate at the S of the abyss. Nu er vent. Abus. Nu er vent, please. Not ready. Det er fint, men det tager kun 42 sekunder, Mathias, det kan vi godt nå. Nej, jeg går hjem til Canada. Okay. Jeg har faktisk ikke lige taget op, men dem gider ikke, okay? Nu får jeg bare... Oh shit, helt selv. Sygt legendary. Eller dør jeg prøvende. Men jeg har virkelig... Together with us. Okay, jeg får virkelig sygt legs, faktisk. Så... Hvor er det? Er det looks, mange? Det er ja. Bare lidt. Jeg tænker da bare lige, mens jeg sidder og optager. Altså, internet, det er helt vildt ulækkert. Nå, internet også. Cool, ja. Computer er lækkert. Oh, Jesus Christ, det smadrer lige der med. Åh, lol. Der er en ting der. Jeg kan ikke lide, jeg nakker lige her lige selv. Vi er i gang med at nakke lige lige også. Selv, for jeg er den bedste. Jo. I am the best, and there was. Ja. Skal jeg så ikke lige Mikkel han for XP for det, vi lige har gjort? Ja, jeg fik en blå. Ej, der er haft en 4 elite top gutter. Please. Please. No. Please. I don't want to have you anymore. This is my death. No, I will survive for 20 days. I will survive. Gå væk med jeres ildkugler. Fireballs. Ja, level 34. Ja, ikke nye boots. Nu er nye boots. Ja, jeg spammer bare op til bossen. Trish. Jeg spammer. Jeg er speedrunner. Jeg er på speedrunner. Loss of hope, rune, eternal hope. Jeg laver speedruns af Legend of Zelda og Pokémon. Ja. Hvad har jeg gjort?
nogle af de der speedruns, der laver Zelda speedruns, tjener virkelig. Oh my god, jeg vil gerne med fucking den der. Jeg vil gerne med Ark 5. Ja, jeg ved det godt, det er derfor jeg spammer op som den eneste, for søren. Nej, jeg prøver, men når jeg har en speedrun, så kan jeg ikke komme med. Bare bare, Mathiasen. Please. Bare kan komme jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad med XP, jeg går bare igennem. Hvad? Det er 35. Jamen, du går bare over mig, jeg ligger. Mikkel, please. Nej, jeg ligger. Hørt Mikkel, please. Jeg har startet den. Oh, nice. Okay, lad os se, hvor vi kan tage ham her ned. Ja, så peace. Lav ikke. Stop så, da! Okay, han løb igennem døren inden vores sprog. Wow. GG. Main DPS horse, lol. Sådan der, go. DPS horse. Au. Han skader ikke en skin. Han slog mig ned i under, så mistede jeg sådan 25%. Han er ond. Smadrer ham. Slå ham. Giv ham tæsk. Fang ham. Jeg har bare virkelig godt sustain, mand. Åh, oh, jeg elsker at være tanky. Ej, hvor er det så varmt. Bang! Ikke. Wow, kun blå. Kun gul. Jeg glæder mig til de store bosser, der ikke er ham her, for eksempel. Der ikke er ham. Because he's so... Jeg tror nu, at jeg har fået så crap loot, mand. Search crap loot. Ej, jeg glæder mig. Jeg gider ikke mere. Nå, no, man, don't kill us. Jeg fik lige shoulders, når det passede til hjelmen, eller bare... Godt crap. Hello. Er du nogen hjemme? No. Look at those lasers from heaven, man. Like, damn! What? Ikke. Hvor fanden? Er der ikke en til? Jeg fik lige handsken, der faktisk sidder. Jeg tror, det er en slags tangang dit shit. Fordi de bygger virkelig toughness. Ja. Nej. Jeg vil virkelig gerne have en gule krop. Yes. Du vil gerne være bananmand. Bananmand! Jamen, det var jo seriøst det armor, jeg fik før. Want to be a bananmand. Du var så smuk i dit banankostyme. I know. Som ikke var så meget banan, men det, ja, du var en banan, ikke? Very banan. I am so banana. So Mikkel, very banan. Fint. Lukas, du kommer bare 35 for mig. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare op, og så skal jeg nok de bosser. Yes. For jeg vil gerne til Ark 5 så hurtigt som ever possible. De der heste, der bare løber. Ja. De prøver at flytte, man skal skulle og jagte dem, altså. Husk det. Kom her, man. Du kan smage mit slubash, kan du? Banke! Banke, bæf! Jeg kan bare dø! Ikke en skid. You know what I got? You know what I got? Nothing! Nothing. And it was fucking crap. Nothing, Edwin. Oh nej, jeg glæder mig til, vi skal ned til... Yeah, trapperne. Jeg rusher bare igen. Jeg har et par damage gloves, hvis det er noget for nogen. Måske. Nej, jeg tjekker bare den der vej, der var ikke nogen, der gad at gå. Og den lille vej, vi skal. Please. Der er en bus oppe i mig. Der er en bus der, man. Oh my god. Der er en bus. En køst, eller hvad? Nej. Nej, Lucas'. Nej, det er bare en Amelicious. Nå, nu fik jeg den der Asians. Asians. Oh god. Cap Power? 13, ja. Jeg vil kalde dig Søren Peter, og fordi du kun dropper blå, mand. Hold da op, gå hjem. Hold. Jeg går denne vej, ikke går nogen andre vej. Nej, fuck dig. Er der er blå heroppe, gutter, og der er også en kyse. Vi er heldige i dag. Shit. Det der, hvad hedder det? Condemn? Eller Condemn? Jeg ved ikke. Okay. Den der med ham der lige nogle barbarer, ham der står og råber. Oh, what the fuck is this? Den er faktisk rigtig god, for så kan du sætte sådan en explosion ud og samme. Skader sygt meget.
Ja. Seriøst, jeg dropper kun blå. Så den her, den giver mig pænt meget mængde. Jeg dropper kun legendary. Hvad giver mig broden? Eller har du stadig en legendary shit? Legendary hvad? En amulet? Nej, det har du. Prøv at tjekke den. Den gav mig her meget, den der. Nu kunne jeg så ikke samle den op. Fordi nu kører sådan to, der er den lige meget. Oh. Vil du have den? Nej, gå hjem! Okay, ham han skader så meget. Eller de her, de skader meget. Siger jeg, har stadig 90% af mit liv tilbage. du skader mig nu med 10%. Det går pænt ondt, mand. Ikke et skud. Jeg fik faktisk kun på. Jeg tror faktisk, jeg ved, hvad der skylder det der med, at du tror, at du får legendaries, man. Det er gems. Ja, det er gems, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Det er dem der, hvis de så falder i flere stykker, så er det bare sådan, at det lyder bare, fordi der kommer så mange, det kommer sådan en lang lyd. Åh, fuck, jeg er tapper, man. Okay. Det er det treasure gold. Ja, vi skal bare løbe den der vej, Jonas. Godt. Nej, treasure gold, hvis de ikke næben. Sådan crusade i hvert fald. Ja, jamen altså, det værste, det er, når de dropper de der gems, fordi jeg tror bare, det er lyden fra legendary. Ja. Der var den igen, grund af, at der kom en diamant, altså. Ja, jeg skal tilbage til town. I speedrunner bare nede i de topper der. Ja, vi prøver. Hvis jeg ikke bliver... Make a lot of protect you. Okay, please. Det kan jeg ikke, fuck. Ej, lad dig være! Sorry. Ja, det er godt, ja. Mopper. Mathias, din bror mopper. 25% XP. Ah, lækker. Det er rigtig lækkert. Ja, det er fint gavs. Dude. Very lols. Very making, very lols. Holds. Very holds.